faktisk. Jeg har lige prøvet at lave sådan en Bella Hadid-inspireret hestehale. Jeg ved ikke, hvordan det gik. Jeg føler, at det ser cute ud forfra, men jeg er lidt tvivl om det her. Jeg tror, jeg fik taget sådan en for stor klump hår her, men jeg gider ikke lave det om lige nu. I dag bliver endnu en video derhjemmefra. Det virkede som om, at I godt kunne lide det, så nu tænkte jeg, hvor jeg har tiden. Og ligesom videoen sidst, så indeholder den her video også reklame i form af et eget brand, i form af, hvis jeg snakker om nogle kunder, samarbejdspartner, kvæg mit arbejde, og sådan mindre danske virksomheder, jeg gerne vil give shoutouts. Jeg har en idé om, at jeg skal sådan ordne min mailindbakke, svare på nogle af alle de der ting, der lidt er liggende, og så har jeg faktisk købt ind til, at jeg kan lave pizzasnegle. I know, jeg er ikke typen, der bager sådan overhovedet. Men det her, det er sådan nogle ret nemme, nogle jeg faktisk har lavet før. Så det tror jeg måske, jeg skal i dag. Få styr på vores viskestykker. Jeg er ikke nået til køkkenet endnu, skat. Du ved, jeg er gang med at bevæge mig ud af. Ja, men de er virkelig klamme. Kan du ikke bare tage lige at få dem vasket, og eventuelt kigge på nogle nye? Jeg gad godt have sådan nogle... Så smid dem ud til vask. Jeg er i gang med at vaske. Vi har sådan nogle i hør, der er ret lækre. Ja, og det er nogle, vi har fået det nu. Det gad jeg godt, vi kunne få fuldt ud noget af den stil. Men kan du ikke bare lige smide dem ud til vask, så skal det nok blive vask? Gider du... Skat, det her er ikke vasketøj, skoven. Nå, det tror jeg. Jeg har altid fejl. Gider du på det? Skal jeg stoppe lidt? Gider du undersøge på nettet, eller? Måske, hvis du lægger de her ud. Okay, jeg føler det her look. Man kunne også godt lige krølle her, faktisk. Det ved jeg ikke, om jeg gider i dag. Eller man kunne krølle håret først. Og så bliver det sådan lidt mere sødt. Jeg synes faktisk, det er fint nok, at den er sådan her. Den her lyserøde turtleneck på, og så de her jeans faktisk fra min Bubble Room kollektion. Jeg elsker dem, og de er stadig på lager. Og guys, jeg sad lige og skulle til at sende en mail til Bubble Room, for lige at høre, hvordan det gik i Sverige med dem osv. Og så så jeg faktisk, at der er 20% på alt på Bubble Room. Udover sådan nogle få lidt mere high-end brands indtil den 29. Så det er stadig, når den her kommer op. Og det inkluderer altså også min kollektion. Det vidste jeg ikke. Så vidt jeg ved, er det første gang, der er procenter på den. Så hvis I kunne lide de her jeans eller nogle andre ting, så er der for mulighed for at score 20% nu. Nogle af tingene er udsolgt i nogle størrelser, men noget af det er også tilbage. Det er jeansene i hvert fald. It should be fine. Jeg har de fleste størrelser tilbage. Så sådan en her med. Jeg synes altså, at selvom solen skinner, det er rimelig koldt. Nu har jeg sendt pakke til udlandet, og jeg går et andet sted hen for at handle, fordi jeg sender pakkerne fra Meny. Men det er jo lidt mere ansvarligt at handle i Netto. Nej! Godt. Der var ikke noget kalkun, så jeg købte det her. Der var billigt. Jordbær. Kylling. Vaskepulver. Pesto. Broccoli. Peberfrugt. Agurk. Og en lille surprise. Som ikke var på listen. Røde laks med peber er så frøderen. Jeg har også lige varmet noget dal fra i går. For lunch. Jeg vil lige hurtigt vise jer nogle af de her sodavand, vi har bestilt for at supporte. Det er faktisk altid projekter, ikke sikkert? Hvad? Det er faktisk en af min fars vennerfirma, så både ham og jeg har købt lidt forskelligt, og de havde også givet mig en rabatkode, faktisk, jeg gerne må dele med jer på 25%, hvis I skulle have lyst til at supporte en dansk virksomhed, der laver de her sodavand, organic craft soda, og så laver de også en masse juices og sådan nogle ingefær shots og sådan noget som det her, og 5% af deres overskud går til velgørenhed. Jeg synes, det er et rigtig nice firma, Wish.
Og ja, de forhandles jo normalt ude omkring i mange af de steder, der nu er lukket, så derfor så er det godt at give noget love i den her tid. Jeg har resten af ordrene for i dag, og jeg fik det lige lidt koldt, selvom jeg har den her sorte på, så jeg tog lige den her på også. Så vi skal høre noget Harry Potter. Vi er gået i gang med Sorcerer's Stone, det vil sige helt fra starten. Vi er lige blevet færdige med filmmaratonet, og nu er vi færdige. Philosopher's Stone. Philosopher's Stone, faktisk. Det er den amerikanske. American. Well, I'm an all-American girl from that H-town, you know. Born and raised. Nej, men jeg har jo hørt de her fantastiske lydbøger læst op af Stephen Fry, siden faktisk vi boede i England, tror jeg. Jeg har været 7-8, da jeg fik sådan en box-set med en masse CD'er. Og nu har jeg købt dem alle sammen ind på Audible, så jeg altid har dem, og jeg har hørt dem så mange gange. Men jeg tror aldrig, du har hørt dem rigtigt, skat. Og jeg har også hørt en af lydbogerne læst op på dansk. Jeg synes også, han er rigtig dygtig, ham der læser op der. Men Stephen Fry er seriøst fantastisk, og jeg elsker også bare det engelske sprog. Been to England once. Lived in England once. Been there many times. Et par måneder. Et par år. Så ja, det er dem, vi hører. Jeg kan varmt anbefale dem, hvor Stephen Fry læser op. Og hvis I måske har hørt dem på dansk, så kan det jo være en måde at mix it up. Så er der sendt pakker. Ej, kommer der nyt Real Housewives? Jeg har mere eller mindre cuttet reality-tv ret meget. Men det her og Kardashians, that's like my thing. Okay, jeg har lige fået at vide af badetøjsproducenten, at tingene er sat til at være færdige den 3. Så det er faktisk ret godt i forhold til planen, var at de skulle have været færdige den her uge. Det var kedeligt at rydde op med ellingbakken, det må jeg bare sige. Hold kæft, hvor er det kedeligt. Men også meget rart, når det er gjort. Nu gider jeg ikke mere. Jeg vil lave de der pizzasnegle. Snakket om. Wow. You can really dance. You can really dance. They went. It's time for the coincidence. Jeg husker, om det er den her opskrift, jeg kiggede på først. 200 grader. Gør det. Rul butterdejen ud. Den er rullet ud. Jeg kommer altså ikke til at stå og måle 1,5 dl af det her. Det bliver bare sådan lidt, hvad jeg lige synes. Og det skal jo kun være tomatpuré, apparently. Jeg er lidt i tvivl, fordi i stedet for skinkestrimler, jeg er ikke altid så vild med skinke, så har jeg købt kylling. Men jeg ved ikke, hvordan, om de sådan er for tykke til formålet. Når det ikke er strimler, men det finder vi ud af, når jeg laver det her. Okay, så skal der ost på. Jeg har både, hvorfor er den så klistret, cheddar og mozzarella. Jeg føler ikke, at de her skal klumpe sig for meget sammen. Jeg tror, de bliver for store. Nu ser det, jeg har lavet sådan her ud. Okay, ruller den. Rimelig tight, tænker jeg. Okay, det gik fint. Ja, måske den skal være rullet lidt mere tight. Okay, jeg maser dem lidt sammen, fordi de er blevet sådan lidt... Jeg føler ikke, der skal være det her luft imellem. Så jeg klemmer bare lidt på dem herovre. Det ser sådan her ud. Ja, det er da noget. Nå guys, mens vi sidder her og venter på, at græsset gror, så vil jeg lige lave en lille taknemmeligheds... øvelse, og jeg kan jo dele lidt med jer, hvad jeg tænker, men taknemmelighed er for mig bare noget, der altid sådan giver perspektiv og hjælper, hvis jeg er i sådan en lidt vibe. I dag, og de sidste par dage, der har jeg PMS. Ekstra irriteret, og jeg har skudt skylden rigtig meget på
de ydre omstændigheder, men jeg må jo også bare erkende, at de følelser, dem har jeg også, hvis jeg lever mit normale hverdag, så lægger jeg dem bare over på nogle andre ting. Så jeg er irriteret over metroen, der er forsinket, eller mennesker, der står tæt på mig, eller noget, der sker i mit liv ellers, og nu har jeg så bare følt mig rastløs og frustreret over den situation, der er lige nu. Så for mig, der har jeg bare fundet ud af, og det ved jeg godt, for nogen sikkert lyder sådan lidt, men for mig, min cyklus betyder så meget for mit humør, og ikke at jeg skal sådan skyde skylden på det, eller ikke leve mit liv normalt, men det kan bare virkelig hjælpe at vide de her ting faktisk på forhånd, fordi så er jeg sådan, nå, måske det faktisk ikke er det her, men måske det bare er my hormones. Så, og jeg kan også godt mærke sådan lunden over for Frederik bliver kortere og alle de her ting i den her periode. Men det er heldigvis bare en periode, og sådan må jeg godt have det. Men ja, noget der altid er godt, uanset hvordan man har det, er jo at huske at være taknemmelig. Og jeg synes det er noget der sådan grounder mig. Og noget jeg skal faktisk øve mig rigtig meget i, fordi som en person der er altid sådan chasing the next thing, altid nye mål, altid fart på, så er det bare sindssygt vigtigt at så huske at stoppe op og være glad for det der er lige her, lige nu. Så i dag, der er jeg taknemmelig over at bo her og at have en dejlig kæreste, jeg bor sammen med. At vi har mad i køleskabet, vi har vand, varme, elektricitet, vi har internet. Guys, prøv at forestille jer, hvis vi skulle igennem det her uden internet, uden Netflix. Kun Flow TV. Kun Flow TV i Corona times, og ikke nogen FaceTime eller sådan sociale medier. Prøv at forestille dig, hvis det var sket i sådan 90'erne. Og jeg er taknemmelig over for, at jeg kan rykke mit arbejde herhjemme i så høj en grad. Jeg får ordre på min webshop, det er jeg mega taknemmelig for. Min krop, der er sund og rask og fungerer og er stærk, som jeg passer på ved at lave yoga om morgenen, eller gå tur, eller træne, sådan alt efter lyst og behov. Jeg er taknemmelig for min familie og mine venner, som også er sund og rask. Og det er sådan det der med, at ikke bare liste ting, sådan, ja, jeg er taknemmelig over mit hjem, men sådan faktisk at føle det. Kan I følge mig? Fordi der er faktisk forskel. For jeg har kendt til det her i lang tid, og nogle gange så har det så bare endt med at blive endnu en sådan to-do-list. Nå, jeg skal sgu da også lige huske at være taknemmelig klokken 4:15. Altså, det er sådan, det handler om at mærke det, og især for mig handler det med at føle sig taknemmelig. Også om, at jeg kan føle mig tryg og stabil, for sådan, når jeg ser, når jeg har det jo faktisk godt. Så nogle af alle de ting, man sidder og stresser over i hverdagen, eller hvor man er meget sådan, føler, at hele verden bryder sammen med en, eller man er hjemløs, og verden går under lige om lidt, hvis tingene ikke går under sig, så er det jo sådan, nå okay, så slemt er det måske ikke. Jeg håber, det gør mening. Nu vil jeg lige tjekke min snegle. Okay, lidt deforme, men ser da meget frød ud egentlig. Dem synes jeg faktisk ser gode ud. Det synes jeg. I'm proud. Nu skal jeg selvfølgelig bare lige smage dem, men jeg tænker, det er svært at fuck helt op. Et par minutter mere. Men jeg vil lige vise jer, guys, fordi i min sidste video, der viste jeg, at jeg var gået i gang med det her oprydningsprojekt. Og jeg er faktisk færdig med alt herinde, hvilket har været så rart. Så soveværelset er done. Det tog mig sådan hele lørdag og søndag at komme igennem alt det her. Alt makeup, alt tøj, alle mærkelige sokker, der ikke har nogen sokkemarker. Alt i bunden. Så, fordi min logik er ligesom, at det der tit roder herude, nu roder der lidt anyway, men det der tit roder herude er tøj, og når der også roder derinde, så er det ligesom sværere at rydde tøjet op, så derfor, hvis der rydder op herinde, er det nemmere at rydde det her ud op. Så det, jeg tænkte, jeg ville kaste mig over, var sådan de her random hylder med bøger. Se, hvad for nogen, der måske kan lånes videre, gives videre. Så føler jeg også godt, at jeg kunne lave noget mere cute over på den her hylde. Den er sådan lidt, det ved jeg ikke, jeg kunne måske lige rykke rundt på nogle ting, lægge nogle bøger, sætte en lille blomst, you know. Så det er sådan, jeg gider ikke bruge så lang tid på det i dag. Men det her var det, jeg tænkte. Og en råd til de her oprydninger i øvrigt er nemlig også det der med at tage det i afdelinger. Lad være at splitte hele huset ad, og så køre død i det halvvejs, og så lægger alle ting ude af alle skaber og skuffer. Sådan der, tag det lidt ad gangen, for jeg har gjort det der mange gange. Jeg synes, det er helt vildt dejligt, alle de virksomheder og sådan noget, der gør alt muligt.
tilbyder folk ting. Men jeg synes godt, at Netflix for eksempel, de bare lige kunne droppe Stranger Things nu. Jeg ved ikke, hvornår de har tænkt sig at udgive den, men det vil være en god service. Bare skynde sig at udgive den. Jeg vil så gerne se det. Jeg elsker det. Det er sådan det tætteste, jeg har kommet på at elske noget så højt, som jeg elsker Harry Potter i mit voksenliv. Det er det. Jeg er helt vild med det. Først pose til at lægge ting væk i. Normalt klod. Skraldepose. Og det her, det er til den der, fordi den er af glas. Vi har ikke en DVD-afspiller, men vi har jo en PlayStation. Man faktisk godt kan se det her på. Så vidt jeg ved, ligger den her ikke nogen steder. Ellers er den kommet på. På et tidspunkt lå den i hvert fald ikke nogen steder. Det er derfor, jeg har købt den. Ja, det er jo faktisk en efterfølger til Millennium-trilogien, som er Mænd, der hedder Kvinder, Lisbeth Salander. You probably already know it, som jeg elsker. Og den her, den er jo faktisk skrevet en ghostwriter for ham. Stieg Larsson døde jo desværre for nogle år tilbage. Og jeg var meget sådan, det skal jeg ikke bede om. Altså, jeg skal ikke have noget, der er skrevet af en ghostwriter. Men den er faktisk virkelig, virkelig god. Rigtig god krimi. Ja, yeah, really recommend. Den her må jeg jo sige som old school Potter-fan, at ja, den er jeg ikke så glad for. Det er jeg sgu ikke. Den lader sig som om eksisterer. Ikke eksisterer oftest, men altså. Hvad synes I andre old school Harry Potter fans? Jeg synes, det er lidt noget underligt noget. Jeg har sådan ønsket mig, at i stedet for at skrive efter, nu skal jeg ikke lade spoile, fordi der ikke kender det, men i stedet for at skrive efter, at man fik noget at vide om den første troldmandskrig, og om James og Lily, sådan en prequel i stedet for. Det er bare mit ønske. Altså, det kan hun jo så være fløjtende ligeglad med. Kan man sige, hun kan grine hele vejen til banken. Og jeg elsker J.K. Rowling, uanset hvad. Men ja, det var bare lige my two cents. Alle de her Cats-bøger har jeg læst. De er sådan meget lidt læste krimier. I like it. Katrine Engberg, også rigtig god. Den her, Krokodillevogteren, Blodmåne. De to første kunne jeg faktisk lidt bedre lide, end jeg kunne lide den her. Men den her kunne jeg også godt lide. Jeg synes, den skriver godt. Glasigaren, der fik mig introduceret til det hele. Tag den lige med et græns salt, hvis I ikke kender den. Men ja, jeg tror, der er mange, der har lært Law of Attraction og sådan noget at kende gennem den her The Secret. Jeg har de her, som jeg elsker. Den første fik jeg faktisk tilsendt af Gyldendal. Men de her to andre har jeg købt, og det er de her horoskopsbøger, som er en genudgivelse af en sådan ret old school astrolog, der hedder Linda Goodman. Og de er bare ret sjove, de er skrevet gammeldags. Jeg synes bare, det er sindssygt flotte. Jeg har givet så mange af de her i gave omkring jul. De koster hvad, sådan noget 70-80 kroner. Og det er bare sådan en cute ting, og jeg synes virkelig, det har været både sjovt, så der er noget af det, der er lidt outdated måske, men sådan. Jeg synes, det er så grineren. Og jeg elskede især at læse Frederiks. Den er ligesom delt ind i sådan manden som whatever stjernetegn, kvinden, chefen, barnet, forskellige områder af livet. Og jeg har løven, som var den, jeg fik tilsendt, skytten, fordi det er både min ascendant og måne, og vægten, fordi det er Frederik. Og Frederik, han er faktisk løve i ascendant og måne. Så det er lidt sjovt. Jeg vil gerne have dem alle, så jeg sådan kan lære om alle stjernetegnene. What a girl wants, what a girl needs, whatever make it happy. Der er nogen, jeg har læst for nyligt. Eller, den her læste jeg hen over sommeren faktisk, men den elsker jeg, og den slår jeg tit op i. Det er en af mine yndlingsbøger all time om sådan livet. 101 essays that will change the way you think. Den er så smukt skrevet, og jeg får det altså så godt og får mange tanker på den gode måde af at læse den. Er en god feministisk bog. I love it. Og den her. Aldrig kun til pynt. Et søstermanifest af Anja Leton. Ramt rigtig hårdt i forhold til nogle ting, jeg oplevede under min egen gymnasietid og sådan noget. Ja, hun er nice. Den er nice. Jeg synes, alle unge piger især skal læse den her. Jeg tager alle de her bøger. Er skrevet nogen, jeg kender. Det er da egentlig meget sejt. Se, jeg har sådan lidt farvekoordineret deragtigt. De her krystaller skal ikke ligge her.
lagt mine kort ind. Det der skal organiseres. Men jeg kan stadig ikke finde ud af, hvad jeg skal med den her hylde. Guys, ja, det var så ikke det helt store, der skete på hylden der bag mig. Men jeg har da fået ryddet ud i bøgerne og lige støvet af. Så nu vil jeg lige komme i noget hyggetøj, fordi jeg kan mærke, at jeg begynder at få lidt ondt i maven. Altså, nu er det lige lidt ananas i egen juice, men jeg elsker min Sunday set. Jeg elsker bukserne, jeg elsker trøjen. Altså, det der med at gå derhjemme hele dagen, jeg ved jo godt, hvordan det er for den gang, jeg arbejdede hjemmefra. Men man går jo bare og rydder op hele tiden, hvis der skal være ordentligt. Og jeg vil gerne have det ordentligt, når jeg sådan, både når jeg skal hygge mig og når jeg skal arbejde. Så det er sådan hele tiden. Og det der med, at man spiser altså så mange måltider hjemme lige nu. Man har jo knap nok gjort køkkenet rent, før man skal til at lave mad igen og gøre det rent igen. Så kom Sofie lige. Jeg har købt 2 flasker vin til mine forældre af hende. Hun var forbi Fie. Hun laver sin egen danske rosé, som er lavet på solbær. Og den er virkelig fin, og jeg synes, den smager virkelig godt. Den er sådan meget nem at drikke. Man kan drikke ret meget af den. Det er sådan lidt Rebena rosé, kan man sige. De har også en rabatkode. Jeg vil lige skrive den. Jeg tror mest bare, den er grænsvin. Den giver 25%, hvis I har lyst til at støtte lidt op. Bestil noget vin til jer. Grænsvin. Ja, det er også en dansk virksomhed, jeg gerne vil støtte i den her tid. Både med at dele det her over for jer, men også ved at købe selv. Jeg lægger den ind igen om lidt. Og ved at købe noget selv. Så I kan købe det til jer selv, eller sende det hjem til nogen, I ikke lige kan ses med. Standing on the floor, Harry suggested. I wasn't looking at its feet, I was too busy with its heads. It was standing on a trapdoor mast. Just one, said Hermione, and that reminds me. Så har Frederik lavet dejlig mad. Tak skal. Igen. Og vi er i gang med en HBO-serie, der hedder A Night Of. The Night Of. Den er ret spændende, men den er god. Den er rigtig godt lavet. Jeg synes, der er nogle lidt langtrukne skud. Jeg kan godt blive lidt utålmodig, men jeg vil stadig gerne se den. Og den ranker rigtig højt. Den får sådan noget 8,5 på IMDb, hvis man går op i sådan noget. Okay, vi har alligevel set 3 afsnit eller sådan noget. Og jeg synes, den er god bedre, end jeg lige sådan umiddelbart synes. Men den er ikke så sådan fast paced og... Jeg vil selvfølgelig ikke sige for meget, som jeg kunne tænke sig at sige, men der er stadig de genanvendelige vandmodeller fra igen min veninde Lu's webshop. Og jeg har faktisk bestilt en omgang til Frederiks mor, som har fødselsdag. Nå, men guys, det var jo så endnu en dag herhjemme, hvor jeg bare er living my life, holder julene i gang. Giver plads til det, der er. Og ja, som sagt, så håber jeg, at det bare giver lidt entertainment, om ikke andet. For nogle af jer derude. Og igen, jeg kan sagtens lave flere. Nu hvor det er blevet forlænget, man kan sige. Altså sådan, i dag er det hvad? Hvad dag er det? Det er sådan her, det er altid. Det er tirsdag. Og det ville nok være urealistisk, at alt var normalt om sådan 2 dage. Så det giver god mening, at det blev forlænget her. Og det er i går. Hey guys. Jeg er på vej i seng. Som altid, tak fordi I så med. Og stay safe derude. Jeg håber, vi ses og bliver derhjemme. Og så håber jeg, at vi ses igen næste gang. Det er for nogle lyd, der kommer fra tv'et.